velkommen til Dansk Vaccinationscenter. Jeg har i dag fået besøg af Isabella. Isabella hun skal vaccineres imod smitsom leverbetændelse, som jo er en af de mest almindelige rejsevacciner. Isabella har desværre prøvet det en gang før, og det har ikke været en særlig god oplevelse for hende. Så nu er hun kommet her hos os, og så vil vi gerne tage hånd om den dårlige oplevelse, så hun i fremtiden ikke bliver bange for det at blive vaccineret. Isabella, vi har aftalt, at du tager din bamse med. Ja. Ja, du skal nemlig vaccineres her i benet lidt senere. Men jeg vil starte med at vise, hvor der er på bamsen. Skal vi gøre det? Jo. Hvad hedder din bamse? Bianca. Bianca. Hej Bianca, velkommen til. Kan du se? Hvis du trækker lidt op i Biancas kjole der, så vi lige kan vaccinere Bianca i benet. Så bruger jeg sådan en trylleblokker her. Du kan mærke, at den prikker lidt på armen. Den putter jeg på her, så tager den lidt af det, så man næsten ikke kan mærke det. Hvis jeg nu tæller til 3 sammen med dig, så er vi klar til at vaccinere. Skal vi gøre det? 1, 2, 3. Shoot. Ej, det klarer den godt, synes du ikke det? Ja, lynhurtigt. Godt gået, Bianca. Nu havde jeg tænkt mig, at jeg skulle vaccinere Isabella. Og her hos os, der indkøber vi de mindste nåle, man overhovedet kan købe. Og så sender vi de andre afsted til gode formål. For dem synes jeg nemlig er for store. Der er jo ingen grund til at bruge store nåle, når man kan bruge en lille nål. Det skal jo helst ikke gøre alt for ondt her. Et andet trick, man kan gøre, det er at få barnet op og sidde hos sine forældre. Skal vi ikke prøve at vise, hvordan man gør det, hvis du lige holder ned på gulvet? Så sætter jeg mig op her på stolen, med spredte ben, og så kommer vi herop, Isabella, til. Og så har hun begge sine ben her inde imellem mine ben, sådan så jeg kan låse dem her og holde på dem. Sådan så hvis jeg stikker hende, så strækker hun benene, men stadig så kommer hun til at sidde stille, og så kan man næsten ikke mærke stikket, for det er det, det handler om, det er, at hun sidder stille. Og så imens så kan hun få et knus som mor og far, så det ikke er så slemt.